Efter Yellow Map-albummet besluttede jeg mig for at skrive et nyt album, som kommer ud i starten af 2024. Og det er den samme besætning med Lennart Ginman på bas, Jeppe Gram på trommer, Sten Rasmussen på keys. Så det bygger meget videre på det univers, som Yellow Map-albummet repræsenterer. Men det har fået nogle pop-elementer på en eller anden måde, som jeg synes tilfører musikken noget enormt spændende. Masser af luft, langt imellem beatsene, sådan nogle ting. Og kompositionerne har også udviklet sig, så den rejse, vi har været på, har også skabt et andet album. Vi er et andet sted selvfølgelig, end vi var for 2 år siden.